Vi prøvede at starte op i Tyskland og Sverige 10 gange. Altså helt, altså helt åndssvagt. Og UK rigtig mange gange. Altså vi brugte, jeg tror vi brugte 400.000 på, uh, på at annoncere performance pants i UK, indtil vi fandt ud af, at pants i UK, du var et slang for underbukser. Altså sådan nogle dumme ting har vi lavet. Um, så hvis man går med, hvis jeg skulle starte op igen, den, det vi, altså det vi, nu er vi faktisk i gang med hvor åbne op i nye markeder, um, hvor vi sådan prøver at gøre det ordentligt den her gang. Så er det, ja, gør det ordentligt. Og så gør det på en måde, der er bare. Og tit ofte så har man så travlt med, nu bruger vi Shopify, så har man så travlt med at lave aftaler med, med QuickPay og PensoPay, fordi de lige er 1% billigere end Shopify Payments. Øhm, der har vi så valgt at dele det op i kategorier. Vi har ligesom vores fostermarkets, det er nye marked, så har vi vækstmarkedet, det er markedet, som vi er i nu, som genererer omsætning og bidrager til vores likviditet og cashflow, men vi, vi, vi taber ikke penge, og vi tjener nødvendigvis heller ikke særlig mange penge. Så har vi vores core markets, det er marked, hvor vi skal tjene penge, som ligesom skal finansiere det her gilde. Øhm, og, og, og når I første marked, så kigger vi næsten ikke, det gør vi selvfølgelig, men vi kigger næsten ikke på, hvad, ting, hvad, hvad tingene koster. Vi kigger ikke på, vi kigger ikke på, hvad koster, øh, hvad koster et, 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 et kort øh, betalings, hvad er eller, øh, hvad er, koster det at sende pakkerne. Vi kigger først på, hvordan kan vi åbne det op, og hvordan kan vi få ordre ind. Så kan det godt være, at vi giver 100 kroner for at sende ordre ind, men vi så kan se en tendens på vores, i vores annoncering, at her er der et eller andet, altså her fik vi 50 order første dag, og vi tabte 20.000 første dag, så skynder vi os og finder ud af, okay, hvad kan vi gøre for lige præcis at sende pakker til, nu noget, Tyrkiet, hvem skal vi snakke med, i stedet for at prøve at have styr på alt muligt andet, og så Tyrkiet er et flop alligevel. Så det er sådan den måde, vi ser det på.